Onsdag aften og nat har droner fløjet omkring en række danske lufthavne og militære installationer, og det ligner bestemt ikke en tilfældighed. Tværtimod ser det systematisk ud. Vi er endnu ikke et sted, hvor vi med sikkerhed ved, hvem der står bag. Men der må ikke være tvivl om, at alt tyder på, at det er en professionel aktør, når der er tale om så systematisk en operation på så mange lokationer, stort set simultant. Der er tale om det, som jeg vil definere som et hybridangreb med forskellige typer af droner. Der er tale om handlinger, som kan være til fare for vores sikkerhed og frihed. Der er fortsat ingen direkte militær trussel mod Danmark. Og de anslag mod dansk infrastruktur, som vi har set i de seneste dage, det ligger sig i forlængelse af en lang række dybt bekymrende episoder på tværs af Europa. Episoder, hvor kritisk infrastruktur har været udsat for blandt andet cyberangreb, og hvor droner har krænket allierede landes luftrum. Og det fortæller desværre en meget alvorlig historie om, hvad det er for en tid, vi lever i. Jeg vil gerne gøre det helt klart. Målet med den her slags hybride angreb, det er at skabe frygt, det er at skabe, og det er at gøre os bange. Og uden at konkludere på aften og nattens episoder i Danmark, så kan vi konstatere, at sabotage, cyberangreb og andre former for hybride angreb er blevet en alt for tilbagevendende del af den europæiske virkelighed. Formålet er at stresse, teste grænser og skabe frygt og usikkerhed hos befolkningen og beslutningstagere.